management. Okay, alla boy. Boy. Ja, okay, hvad du siger, fint. Fint. Jeg siger, der findes utrolig mange ord på dansk, som betyder noget, som du gerne må benytte dig af. Det er et utroligt rigt sprog. Har du måske nogensinde hørt om H.C. Andersen? Det er ikke nemt. Det lyder som kartoffelæg i morgen. Nej, nu skal du stemme lige, fordi vi har nogle regler her i klubben, om vi taler ordentligt til hinanden. Det er godt. Og det gælder både ude på banen og her langs siden. Det er godt. Det er en rigtig god klub for ham, der kommer. Det er en god klub. Ja. Men når du står og råber på dit arabisk, så ved vi andre ikke, om du taler pænt. Og det er såmænd bare der, hunden ligger begravet. Hund? Hvilken hund? Hunden er død. Du skal fandme åbenbart have det hele ind med skære.